Denne præsentation handler om aminosyres opbygning og egenskaber. Jeg vil komme lidt ind på grundstrukturen for aminosyre herunder Fischer-projektion, sidegrupper, RS-former for aminosyre, og så vil jeg komme ind på nogle egenskaber for aminosyre. Aminosyre det er organiske molekyler, og som navnet angiver, så indeholder de en aminogruppe og en syregruppe. Et eksempel på en aminosyre er vist her. Den indeholder to carbonatomer. Syregruppen er den vigtigste funktionelle gruppe, så hvis man skal give denne her aminosyre et systematisk navn, så kommer den til at hedde 2-aminoetansyre. Her er et andet eksempel på en aminosyre. Den har tre carbonatomer i kæden, og igen, syregruppen skal være suffix, så den hedder propansyre, og på nummer 2 sidder der en aminogruppe, deraf navnet 2-aminopropansyre. Hvis vi lige prøver at kigge på nummerering af den sidste af de her aminosyre, så har vi jo carbon nummer 1 her ved syregruppen, carbon nummer 2 her, hvor aminogruppen sidder, og carbon nummer 3. Og for begge de to aminosyre, jeg har haft som eksempel, der sidder aminogruppen på carbon nummer 2. Det vil sige, det er carbon, der er lige ved siden af syregruppen. Og carbonatomet ved siden af syregruppen, det kalder man også for alfa-carbonatomet. De naturligt forekommende aminosyre, det er alle sammen alfa-aminosyre. Det vil sige, det er alle sammen aminosyre, hvor aminogruppen sidder på carbon nummer 2. Og en Fischer-projektion for sådan en generel formel for en aminosyre kan ses her, hvor vi har syregruppen opad, og i det her tilfælde, som er markeret, der sidder aminogruppen til venstre og hydrogenatomet til højre, og så sidder der en R-gruppe for neden, som kan være forskellige ting. Så aminosyrens type afhænger af, hvilken R-gruppe, der sidder på. Fischer-projektioner er jo defineret som, at man altid tegner carbonkæden lodret, og at alle lodrette bindinger vender væk fra beskueren, sådan, så man ved, hvordan stereoisomerien er rundt omkring det her midterste carbonatom. Naturligt forekommende aminosyre, det er alle sammen L-former, det vil sige der, hvor aminogruppen i en Fischer-projektion vil vende mod venstre. De her sidegrupper, altså radikaler på aminosyrene, kan være mange forskellige slags. Herover kan vi se serin, der har vi R-gruppen CH2OH, det vil sige, at vi har en hydroxyfunktion i sidegruppen. De gule her, det er alle sammen carbonhydrider som sidegrupper. Og så har vi nogen her, som indeholder nogle syregrupper, og vi har nogen her, som indeholder nogle aminogrupper. Og jeg vil gå lidt mere i dybden med nogle af de her aminosyretyper. Som sagt, så er alle naturligt forekommende aminosyre, de tilhører L-aminosyrene, det vil sige der, hvor aminogruppen vender til venstre i Fischer-projektionen. Men det er ikke ens betydende med, at de alle sammen er S-formen rent spejlbilledet isomerimæssigt. Og jeg vil lige prøve at gennemgå et eksempel på, hvordan man finder ud af isomerien omkring carbonatom nummer 2 i aminosyre. Her har jeg L-alanin, og det er en Fischer-projektion. Og hvis jeg tegner det, så man kan se, hvad vej bindingerne vender, så vender de vandrette bindinger jo ud imod mig, derfor er de lavet fede, og de lodrette bindinger væk fra mig, derfor er de stiblede. Nu er jeg så taget, hvis I forestiller jer, at man tager sådan en pind her, og jeg så drejer molekylet rundt omkring pinden 180 grader, så kommer min syregruppe til at være nedad og metylgruppen opad, og bindingerne vender ud mod mig, fordi før vendte de jo væk fra mig, nu har jeg drejet dem 180 grader, så nu vender bindingerne ud imod mig, og omvendt vil de her bindinger, der før vendte ud mod mig, vende væk fra mig. Når jeg skal finde ud af, om jeg har R- eller S-formen, så skal jeg jo ende op med at have det tegnet, så den lavest prioriterede gruppe, i det her tilfælde hydrogenatomet her, det skal vende væk fra mig. Og det gør det også delvist nu, men jeg vil gerne have det helt ind bag ved carbonatomet. Og hvis jeg tegner det endeligt, så hydrogenatomet vender helt ind bag ved carbonatomet, ja, så har jeg jo her mine tre andre grupper siddende her. I skal forestille jer, at det her H ligesom ligger inde bag ved carbonatomet. Nu skal jeg jo så have sat prioriteringer på de her tre
andre grupper, der sidder på. Og første prioritering, det må være aminogruppen, fordi nitrogen har en molar masse på 14 gram per mol, og carbon har en på 12 gram per mol. Derfor vil aminogruppen være den højst prioriterede gruppe. Så kommer syregruppen, og til sidst kommer metylen. Og hvis jeg så skal se, hvad vej rettet drejer, når jeg går fra 1 til 2 til 3, jamen så vil det dreje mod venstre. Det vil sige, at jeg har i det her tilfælde S-formen. Det vil sige, at den kommer til at hedde 2S, 2 aminopropansyre. Nu skal vi kigge lidt på egenskaberne for aminosyre. Og blandt andet så kan aminogruppen i en aminosyre og syregruppen i en anden aminosyre kondensere sammen eller koble sammen via en kondensationsreaktion. Og det er vist her. Her har jeg syregruppen fra en aminosyre og aminogruppen fra en anden aminosyre, og de bliver så koblet sammen til sådan et dipeptid. Og bindingen, der er dannet her, C dobbeltbundet ONH, det er en amidbinding. Og når vi har det imellem aminosyre, så kalder vi det også for en peptidbinding. Så amidbinding eller peptidbinding. Og så fraspaltes der naturligvis noget vand ved reaktionen. Aminosyrenes sidekæder kan have betydning for, hvilke funktioner de forskellige, eller hvilke egenskaber de forskellige aminosyre har, når de går sammen i proteiner. Og der er dels nogle polære og nogle upolære sidekæder. Og de polære sidekæder, det er alle de lyseblå her. Det var blandt andet serinen her, som jo indeholder den polære hydroxygruppe. Så har vi alle de gule. Det er upolære sidekæder, det er altså carbonhydrider alle sammen. Og endelig så har vi nogle mørkeblå her og her, som indeholder henholdsvis syregrupper og aminogrupper. Og dem vil jeg lige gå lidt mere i dybden med senere. Alle aminosyre har jo syre-base-egenskaber, fordi alle aminosyre har en syregruppe og en aminogruppe. Vi har syregruppen her. Og den syregruppe, den kan jo afgive en hydron og blive til carboxylationen. Aminogruppen her, det er en basisgruppe, den kan optage en hydron og blive til en ammonium. Og denne her afgivelse og optagelse af hydroner kan ske internt i molekylet. Det vil sige, der vil opstå en ligevægt, hvor aminosyren også findes på en ioniseret form, hvor carboxylationen og ammoniumionen er til stede. Og denne her ioniserede form for aminosyren, det kalder man for en amfoion, eller en twitterion hedder det også. Og så vender vi lige tilbage til nogle af de her radikaler, nemlig dem, som har syre-base-egenskaber. Og hvis vi kigger på asparaginsyre og glutaminsyre, så kan vi se i deres radikaler, at de indeholder COOH, de indeholder altså syregrupper. Og vil derfor være i stand til at afgive en hydron fra deres radikale også. Så har vi lysin og arginin, som begge to indeholder aminogrupper i deres radikaler. Og det vil sige, at der kan optages hydroner til deres radikal. De kan reagere som baser. Vi skal prøve at kigge på et Bjerrum-diagram for glutaminsyre, som var en af de her aminosyre, der havde en syregruppe i radikalet. Og den har så tre pKS-værdier. Den har en pKS-værdi for syregruppen i grundstrukturen, så har den en pKS-værdi for syregruppen i radikalet, og så har den endelig en pKS-værdi for ammoniumionen i grundstrukturen. Bjerrum-diagrammet ser sådan her ud. Det er de to carboxylsyres hydronafgivelser, man ser først, det vil sige de to første kurver, og til sidst er det ammoniumionens hydronafgivelse til sidst. Syregruppen tættest på ammoniumionen, den er lidt mere sur end den syregruppe her, der sidder længere væk fra, fordi ammoniumionen er elektrontiltrækkende, så derfor afgives den her hydron lidt nemmere. Derfor vil det være den første hydron, der afgives. Det vil være fra syregruppen i grundstrukturen, som er den, der sidder tættest på ammoniumgruppen.
Længst til venstre i bjermdiagrammet har man den mest hydronerede form for glutaminsyre. Det er denne her form, hvor begge syregrupper har hydronerne på sig, og ammoniumionen også har sin hydron på sig. Det er det her felt. I næste felt der er der afgivet en hydron fra syregruppen herover, så nu har vi en form, hvor vi har en positiv og en negativ ladning. Udad til, at det her er altså neutralt ladet, hvorimod startudgangspunktet er positivt ladet. Så kan den anden syregruppe afgive sin hydron, så får vi lige pludselig en samlet ladning på minus 1 på glutaminsyren. Og endelig kan ammoniumionen afgive sin hydron, og vi ender op med en samlet ladning på minus 2. Endelig så er der nogle aminosyrer, der har nogle helt særlige egenskaber, og det er cystein. Cystein indeholder SH-grupper, altså noget, der ligner en OH-gruppe, men bare med svovl i stedet for oxygen. Og de her SH-grupper kalder man for thioler, og de kan danne svovlbroer. Og det er vist her. Vi har en cystein her et sted i et protein, og et cystein et andet sted i et protein. Og så vil de her to SH-grupper her, de vil kunne koble sammen i en redoxreaktion til sådan en disulfid binding, som også kaldes en svovlbro. Og så dannes der nogle elektroner og nogle hydroner, som vil reagere med hinanden og give dihydrogen. Og de her svovlbroer, de er vigtige for proteinets sådan tredimensionelle struktur. Og det var, hvad jeg ville sige om aminosyres egenskaber.